Vi har det, der hedder Ny Varme. Der kan man gå ind og teste sin adresse. Så trækker den data ind fra BBR. Hvis man nu ikke bruger 2.924 kubikmeter om året, så retter man bare. Vi ved det jo ikke. Det er et gæt ud fra husets størrelse og alderen på huset. Men så siger man bare ret, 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 og så siger man bare beregn. Hvis man kan få fjernvarme, så beregner den, hvad er besparelsen for dig ved at skifte til fjernvarme, ud fra de priser, vi kan trække fra det fjernvarmeværk, der er i dit område. Der, hvor den halter lidt, det er investeringen. Den har vi rigtig svært ved. Det er noget, der arbejdes på, men vi kan ikke se, hvor langt ligger I fra den nærmeste ledning, og hvad kommer det til at koste i graveomkostninger og alt muligt andet. Så den skal I lige tage med et gran salt. Det koster ikke 23.000. Men besparelsen, den bliver altså trukket fra det fjernvarmeværk, der er i området, og så kan man altså gå ind og se, hvad kan man regne med at spare. Det kan også være, at vi ikke ved, hvad det er for et fjernvarmeværk. Så skriver vi det, men så kan man gå ind og læse noget mere om fjernvarme, og man kan se, at der i hvert fald er fjernvarme i området. Det kan også være, at der ikke er fjernvarme, og så vil man få den her beregner frem. Jordvarme, luftvandvarmepumpe og varmepumpe på abonnement. For 4 dage siden var der også træpillefyr. For 3 dage siden var der så ikke længere træpillefyr. Og nu har vi så fået at vide, at vi skal have træpillefyr ind igen. Men det har jeg altså ikke noget til i aften. Der skete jo lige noget med de der træpiller, og så kom regeringen ud og sagde noget med træpiller. Men hvad betød det egentlig, det de sagde om de der træpiller? Så måske, når I går ind, så er der træpiller, måske er der ikke træpiller. Det ved vi ikke. Men i fredags, da jeg opdaterede den her, der var der ikke træpiller. Men den vil i hvert fald komme med et forslag til jordvarme, luftvandvarmepumpe og varmepumpe på abonnement. Hvad vil besparelsen være i jeres situation? Og det her, det er altså med de opdaterede gaspriser og de opdaterede elpriser. Og det er klart, vi prøver at opdatere priser. Vi plejer ikke at opdatere priser. Det er sådan noget, vi gør hver 10. år. Nu gør vi det sådan 10 gange om året. Men de er opdateret i sidste uge, elpriserne og gaspriserne. Og det er klart, sker der nogle store udsving, så skal vi nok opdatere dem igen. Men det vil sige, at den her besparelse på varmepumpen, det er altså med en elpris på 5,5, så vidt jeg husker. Bare for at sige, men man kan også gå ind og se, hvad forudsætningerne er. Hvilke priser har vi brugt? Men så kan man altså dykke lidt mere ned, og så sige, okay, vi har fundet ud af, at vi får ikke fjernvarme, heller ikke om 10 år, så vi skal have fundet på noget andet. Okay, det der jordvarme, det lyder spændende. Det vil jeg godt læse noget mere om, så trykker man læs mere. Og varmepumper, når vi snakker varmepumper, så snakker vi primært om 2 forskellige. Den ene, det er luft til vand varmepumpen, og den anden, det er jordvarmepumpen. Der findes også andre varmepumper. Men det, der sker indenfor, det er næsten det samme. Det, der sker udenfor, det er også næsten det samme. Her, der tager vi energien fra den fugt, der er nede i jorden, der har solen lagret sin energi nede i det vand, der er. Det trækker vi igennem en brine og ind i en varmepumpe ind i huset. Og så løfter vi det til et temperaturniveau, vi kan bruge i vores varmvandsbeholder, og som vi kan bruge i vores radiatorsystem eller i vores gulvvarmesystem. Det vil typisk være 55 grader, men der er også nogle varmepumper, der kan løfte til 65 grader med en god virkningsgrad. Så er der luftvandvarmepumpen. Det er stort set det samme, der sker indenfor. Men udenfor der har vi så den her ventilator stående, der tager energien fra den fugt, der er i luften i stedet for. Og det løfter den i en varmepumpe udenfor til et temperaturniveau, vi kan bruge i vores varmevandsbeholder, vores radiator og vores gulvvarmesystem. Det er sådan helt kort fortalt forskellen på de 2. Så kan man også lave en lodret boring herover i stedet for, hvis man kan få lov i forhold til grundvand og sådan noget. Men det kan også være en mulighed. Det er bare noget dyr investering, så det er typisk noget, vi ser i områder med meget små grunde, og hvor prisen måske heller ikke betyder så meget, fordi jeg synes stadig godt nok, det er noget dyrt. Fordelen med jordvarmen, det er jo, at det er en ren og driftsikker løsning. Så kan vi så snakke driftsikker, når de begynder at melde om, at elen måske slår ud en gang imellem. Men overordnet set, så er det altså en ren og driftsikker løsning. Der er ikke ret meget vedligehold. Der skal et årligt service på, og så den billige drift. Det vil sige, at der er en stor besparelse i forhold til for eksempel olie- og gasfyr. Ulempen kræver plads til jordvarmeslanger, og så er det en lidt større investering. Fordi man skal både have varmepumpen, og man skal have gravet de her varmeslanger ned.
Så er der noget genetableringsomkostning. Det kan være, der kommer noget om 15 år, hvor der er en kompressor, der er gået. Det kan være om 20 år, at der skal skiftes nogle flere dele. Så der er selvfølgelig noget løbende vedligehold. Luftvandvarmepumpen. Meget af de samme fordele. Ren og driftsikker. Kræver ikke meget vedligehold. Den kan installeres gennem varmepumpe på abonnement. Ulempen, det er, at man skal have plads til den her udedel. Det er som regel ikke en udfordring. Heller ikke, når vi snakker støjgrænser. Det er primært rækkehuse med meget smalle grunde, hvor vi kan se, at det er en udfordring at finde pladsen til den her udedel. Så i de fleste tilfælde kan man sagtens finde en god placering. Men det er det her med støjen. Og især hvis der måske er 20 varmepumper på en vej lige op ad hinanden. Det kan også være en kombinationsløsning. Det kan enten være, at man ikke er klar til at konvertere endnu. Hvis man nu synes, det er lidt dyrt at skifte, eller man lige har fået et naturgasfyr for 5 år siden, og man ikke synes, man er klar til at skifte endnu. Det kan også være, at man venter på fjernvarmen. Nogle har jo fået at vide, at de kan få det om 5 år, nogle har fået at vide om 7 år, nogle har fået at vide i 2032. Hvad gør man så i den mellemliggende periode? Det kan også være, at man bor i et ældre hus, som slet ikke er isoleret. Det kan være, det er fredet, det kan være, det er et gammelt bindingsværkshus, hvor det er rigtig svært at få isoleret til et niveau, hvor at, man synes, at varmepumpe eller lavtemperaturfjernvarme er en god idé. Der kan de her kombinationsløsninger være en mulighed. Og nu har jeg ikke kombinationsløsningerne med, så det er jo, det er jo rigtig godt. Men det kan jo være sådan noget som at sætte en luftvarmepumpe op, lukke af i nogle af rummene, altså de rum, man ikke bruger så meget, lade luftvarmepumpen stå for 80% af opvarmningen, have gasfyret til at lave noget varmt brugsvand, og til de rigtig kolde dage, hvor man har brug for noget ekstra varme. Der er masser af fjernvarmeværker, der også kører med et gasfyr til de meget kolde situationer, men så skal man ikke bruge gasfyret lige så meget, men man har for eksempel måske en luftvarmepumpe. Det kan også være en anden supplerende opvarmningsform. Det kan også være, at nogen har noget solvarme, de kan bruge til at lave det varme brugsvand fra maj til september måske, og så slukke for gasfyret i den periode. Men vi har også en hel side, der hedder kombinationsløsninger inde på vores hjemmeside, som I også kan gå ind og kigge på. Så er der varmepumpelisten. Den fik vi lavet for over 10 år siden, da der kom en masse luftvarmepumper ude i sommerhusområderne, som desværre gav varmepumperne en lidt dårlig ry. Og det gjorde de, fordi de måske var bestilt på nettet eller købt i byggemarkedet, og de var slet ikke egnet til nordiske forhold. Det var nogen, som man har solgt nede i Sydeuropa i mange, mange år, men som er altså egnet til et helt andet klima, end vi har heroppe. Lavede vi varmepumpelisten, hvor at alle de varmepumper, der er herinde, de er godkendt til nordiske forhold, de er testet af Teknologisk Institut, det vil sige, at de skal opretholde de virkningsgrader, vi stiller krav til, og de skal opretholde det støjniveau, vi stiller krav til, for at få lov at komme ind på den her liste. Så får I et tilbud på en varmepumpe, så gå endelig ind og se, om den er på den her liste. Det kan også være, at det er en producent, hvor I kan se, at de har mange varmepumper inde på listen. Det er ikke sikkert, at de har fået testet alle deres varmepumper, hvis de har et stort sortiment, men så bed om deres energimærkecertifikat i hvert fald. Men ellers er det i hvert fald en rigtig god guideline herinde. Og her kan I også sortere efter, hvis nu det er støjniveau, I gerne vil sortere på, lavest til højst, eller hvis det er virkningsgraden bedst til dårligst, hvis man kan sige det. Hvis I skal opsætte en varmepumpe, så anbefaler vi også, at man bruger en VE-godkendt installatør. Og VE, det står for vedvarende energi. Det kan også være, hvis I vil have solcelleanlæg eller solvarme, så har de altså en efteruddannelse i de her vedvarende energianlæg. Skal man have tilskud fra bygningspuljen, så er der også krav om, at man bruger en VE-godkendt installatør. Så hvis I ikke lige kender en god VVS'er, så kunne det i hvert fald være en mulighed at gå ind og finde ind på vores liste og se ud fra jeres adresse, er der nogle VE-godkendte installatører i nærheden. Og der er heldigvis kommet rigtig mange, for efter bygningspuljen, de stillede det her krav, så var der rigtig mange, der tog den her efteruddannelse, og det betyder, at vi har rigtig mange kompetente VVS'er derude, der ved, hvordan man sætter en varmepumpe op, der ved, hvordan man installerer solcelleanlæg osv. Så er der fjernvarmen. Jeg vil ikke snakke så meget om den, fordi jeg kan jo også godt fornemme, at vi ved godt, at kan man få fjernvarme, så er det måske den bedste løsning. Kan man ikke få fjernvarme, så er alternativet måske en varmepumpe. Fjernvarmen er ren og driftsikker. Det er som regel den billigste løsning i længden. Og det er det både på grund af, at der ikke er den her genetableringsomkostning. Man er mange, der går sammen. Man kan basere sig på forskellige energiformer. Man er ikke så afhængig af, om en energikilde lige stiger meget, for så har man måske noget andet at benytte sig af.
er der ikke noget vind og sol, er der ikke noget vandkraft i Norge i løbet af sommeren, jamen, så har man noget andet, man kan bruge end lige for eksempel strøm. Men den store ulempe er jo, at det ikke er tilgængeligt overalt, og det giver ikke mening overalt. Det er noget, der giver mening, når man har meget energiforbrug tæt samlet. Ja. Men det kan jo være det her med nabovarme for eksempel, hvis man har 10-20 boliger, eller en skole og 5 boliger, der er koblet sammen, at det kan give mening. Og vi ser også rigtig mange derude lige nu, og vi prøver at lave en side på vores hjemmeside med nogle af de gode tiltag, der sker rundt omkring i hele Danmark, ude i landsbyerne. For der er rigtig mange, der står i samme situation som jeg. Nogle går sammen om at lave deres lille eget ambasselskab, nogle får noget rådgivning og noget facilitering via kommunen. Vi prøver at samle den viden, der er. Der er jo ikke så mange, der er færdige endnu, så vi har ikke så meget endnu. Men vi gør alt, hvad vi kan. Og nu kommer Thermonet på lige om lidt, som jo også måske er en af de muligheder, man kan gøre nytte af, når man er ude i landsbyerne. Helt kort. Sådan kan du komme videre. Vi har de her energiløsninger, som jeg også viste, hvor der også er de her beregningsværktøjer, der både siger noget om, hvordan skal man isolere, det kan være, man har lyst til selv at kaste sig ud i det. Jamen, så har vi beskrevet, skal der en dammspærre op, hvor skal den ligge? Alle de her ting, de er beskrevet derinde, og man kan regne på det. Vi har vores elpris. Se elprisen lige nu. Det er faktisk den mest brugte side her de sidste par måneder. Og hvis den er nede, så ringer telefonerne. Det kan jeg godt sige. Så har vi ny varme. Det var den, jeg viste jer med, hvor man kan regne på, hvad man kan skifte til, og hvad det vil give af besparelser. Vi har den her varmepumpeliste. Vi har også en håndværkerliste. Hvis man ikke kender en håndværker, der kan isolere eller lave en termografering eller et eller andet, så gå endelig også ind og skriv, hvad I skal lave og se, hvem er der i området. De ved ikke godkendte virksomheder, som jeg viste jer. Så har vi det, der hedder Casebanken, som er en hel masse gode cases. Det kan være, at man har en gammel landejendom, og man overvejer en varmepumpe, men man er lidt i tvivl. Og man kunne godt tænke sig at læse nogle andre, der har en gammel landejendom og har skiftet til en varmepumpe. Hvad gjorde de? Skiftede de radiator? Hvorfor valgte de den løsning, de gjorde? Ville de have gjort noget anderledes? Hvad endte de med at betale i sidste ende? Og hvad endte de med faktisk at spare i virkeligheden? Så gå endelig også ind og kig den der casebank. Og så har vi vores tilskudsberegner. Hvis man vil søge tilskud fra bygningspuljen, så kan man gå derind og se, hvad man kan forvente at få i tilskud. Ja, det var vores energiløsninger. Det var den her håndværkerliste, jeg snakkede om. Og det var casebanken. Ja, og til sidst så vil jeg sige, at vi har en gratis rådgivningstjeneste, hvor man kan ringe ind hver dag mellem 8 og 17. Man kan også skrive ind til os. Det kan være, at man gerne vil sende nogle tilbud. Man har fået 3 forskellige tilbud, og der er godt nok stor forskel, men man kan ikke forstå, om det er fordi, herover er der ikke noget strømarbejde med, og herover er der ikke noget VVS-arbejde med, eller var det fordi, den her varmepumpe var bedre end den anden, eller hvorfor er de så forskellige? Det kan også være, at man vil sende en tegning med huset, eller man bare godt vil have noget på skrift. Endelig skriv til os, eller ring. Det er uvildig rådgivning, og vi skal nok hjælpe jer videre, så godt vi overhovedet kan. Ja, det tror jeg. Det var mine ord. Når jeg så har lagt sådan en lille kort, det er både en evaluering, hvor I kan lige scanne QR-koden, men det er altså også, hvis man kunne tænke sig at tilmelde sig vores nyhedsmail. Vi sender ud, hvis der er et eller andet omkring gaspriserne, eller nogle nye tilskudsmuligheder, eller nogle nye spareråd, vi gerne vil have hele Danmark til at følge. Men man kan altså også krydse af, hvis man kun vil høre om tilskud, eller man kun vil høre om gas, eller hvad det nu er. Så brug endelig den også. Ja, jeg tror, vi har lige lidt tid til nogle spørgsmål. Christina, du har en hånd op. Jeg ved, altså, det er hensyn til, hvordan man afregner på el, fordi jeg fandt ud af lidt på sådan en mærkelig måde, at jeg tror, jeg betalte det som timepris, det gjorde jeg jo ikke, jeg betalte det som gennemsnitpris. Men vil du fortælle lidt, hvilke muligheder man har, og hvordan man skifter sig det ene til det andet, det er en god idé at skifte det timepris eller noget andet? Jeg kan sige, at vi har været ved at prøve at undersøge, hvor mange der faktisk har en variabel prisaftale. Også fordi, hvor meget vi skulle gøre ud af det her med elpriserne, der svinger. Og cirka halvdelen har en fast prisaftale. Det vil sige, at det er lige meget, om man bruger det strømmen om natten eller om dagen, for man betaler det samme. Så betaler man måske en gennemsnitlig pris en måned frem eller 3 måneder frem. Den anden halvdel har det, der hedder en variabel pris.
Men nogle af dem, der er det time for time. Andre, der er det som sagt et gennemsnit over en måned måske. Vi vil dog gerne have, at man stadig kigger på de her elpriser, for det betyder sindssygt meget for den overordnede samlede pris, at vi kan få flyttet strømmen til de tidspunkter, hvor den er billig, for det er et tegn på, at der er kapacitet. Så jo mere vi kan få flyttet til de billige timer, jamen jo mere kan vi få elprisen ned. Og det var det, jeg snakkede om med solidaritet. Men det er selvfølgelig vigtigt at vide, om man har en variabel prisaftale, eller man ikke har, og om det giver mening for en. Men det kan jeg desværre ikke rådgive om. Det er lidt ligesom, om man skal have en fast rente eller en variabel rente. Det tør jeg heller ikke at sige, fordi det stikker helt af lige nu. Men for nogen giver det måske mening. Har man en elbil, og har man mulighed for at vaske om natten osv., så giver det måske fin mening, at man har en variabel pris, elprisaftale, men jeg tør simpelthen ikke at sige noget om det. Ja. Det kan bare ringe til dit elselskab og spørge, hvad de har af tilbud, og man kan jo skifte elselskab, hvis man ikke synes, sit eget elselskab har. Der er jo frit marked på strøm, så man kan også skifte, hvis man ikke synes, de har det, den pakke, man gerne vil have. Ja, der er flere spørgsmål til Line. Eller så er du her lidt endnu, Line, ved jeg. Yes. Ja. Hvis ikke I kan huske alt det, der er blevet sagt, for der var mange gode ord, tænker jeg, så sender jeg alle vores slides ud til dem, der har tilmeldt sig via hjemmesiden. Så I behøver ikke at huske det hele lige en dag, så kan I gennemgå det stille og roligt derhjemme. Så de her, der har ringet ind, der er simpelthen nødt til at have fat i jeres e-mail, hvis det er, at I selv noget her. Men ellers så vil jeg sige tak, Line. Det var super spændende at høre om. Jeg tager i hvert fald personligt selv noget med hjem omkring alle de her gode ord. Tak for det. Det lyder godt. Selv tak. Ja, næste mand på podiet, han er her faktisk ikke i forsamlingshuset i aften, desværre. Han kunne ikke komme, men han har lavet et lille oplæg til os omkring termodet. Han hedder Søren Skjold Andersen. Han er ekspert på det her med termoet. Jeg kan ikke tænke mig, inden vi sådan lige sætter den her, det er sådan 10-12 minutters film i gang, hvor han fortæller lidt om det her. Hvor mange kender egentlig til termoet her? Bare sådan lige ved håndsoprækning. To styks, ja. Jeg spurgte min lokale VVS'er her den anden dag, og han bor her i kommunen, om han kendte til det. Det gjorde han heller ikke. Men det her, det er ligesom vores sidste indlæg i aften, og det er heller ikke sikkert, det er helt rigtigt, men nu må I høre, hvad Søren han siger, og så må I se, om I kan bruge det hjemme i jeres lokale område. Værsgo. Hej, mit navn er Søren Skjold Andersen, og jeg kommer fra en forening med navn Termonet Danmark, der har Termonet som omdrejningspunkt. Så hvad er et termonet? Jamen kort fortalt, så er det rørforbundne jordvarmepumper. Vi har en arbejdsdefinition, der hedder, at et termonet det er et forsyningsnet, der transporterer termisk energi fra forskellige typer af energikilder på tværs af flere matrikler ved en temperatur, der er relativt tæt på jordtemperatur. Bortset fra det med temperaturen, så lyder det jo meget som helt almindelig fjernvarme. Den her lave temperatur, den gør så bare, at man kan bruge uisolerede rør, i stedet for de isolerede rør, vi kender fra fjernvarmen. Det gør så også, at man er nødt til at have en jordvarmepumpe ind i huset for at kunne hæve temperaturen. Men i kombination med jordvarmepumper, så kan termonet altså levere varme og varmt brugsvand. Man kan faktisk også godt bruge termonet til at køle med om sommeren, fordi temperaturen den er så lav. Hvis vi så tager selve ordet termonet, så er det et ord, man kan bruge på linje med ord som fjernvarmenet, elnet, vandforsyningsnet og fibernet. Det dækker altså over det net, som forbinder varmepumperne til energikilden. Og energikilden er så i det her tilfælde de lodrette jordvarmeboringer. Jeg tænker, nu har vi et lille panel heroppe af både kommunale folk, fjernvarme, Hans er med, og Line er også med. Så
Så nu er det nu, I kan skyde løs, hvis I har nogle spørgsmål, der ikke allerede er blevet besvaret i aften. Jeg tror, vi tager dem lige. Ja, værsgo. Ja. Lige den her. Det var ultra kort. Nu kan jeg ikke huske dit navn. Det er dig med flot grønne blomster derovre. Ja, ja, Lisbeth. Du havde et kort over. Ja. Og det skulle vi ikke kigge på endnu, fordi det skal der arbejdes med. Men det du sagde, det var, at I skulle vurdere, hvilke områder, hvor der var umiddelbare mulighed for at få fjernvarme. Ja. Hvad ligger der i jorden umiddelbart? Ja, altså man kan sige, det er det, eller det, der faktisk næsten er det vigtigste, det er, at vi vurderer, hvor der umiddelbart ikke er mulighed for det. Og det er også det her, Børge han sagde, at selvom at vi egentlig, hvis der kommer et nej til nytår med et brev, så er det jo ikke ens betydende med, at der ikke kan komme fjernvarme, men der så er der det her med at få selskaber på stå ude i byerne. Men det er i forhold til de fjernvarmeværker, vi har nu, og det her med at få det trukket ud til byerne. Ja. Tak. Patrick. Der går jeg høre fra Hans, for jeg fik ikke svar på, hvornår vi får den svar. Vi vil gerne have, at vi skal lave fjernvarme, vi vil gerne have en højere energi. Men hvor alle vores folk i byerne burde få det der, de kører det andet nu, fordi de ikke råd til andet. Hvornår får vi svar? Jamen, det tror jeg egentlig, Lisbeth, hun svarer på. Nej, det sagde jeg bare et andet til nytår, men så er der mange, der kommer i nytår. Det bliver helt før, det kan jeg sige. Svaret det kommer ikke før det er færdigt handlet og været igennem det. Det er en ny varmt land, der skal godkendes. Det bliver til nytår, ja. Den ved, om de skal gå varmen væk. Jamen, det er ved jeg ikke, om de ved. Til den tid, der har vi jo ikke taget... Kan vi tvinge lidt fjernvarme til at lægge fjernvarme til det her, hvor... Nej. Det er jo bare over, at vi kommer på det. Men jeg vil bare vide, at man får svar, fordi der er for mange nu her, jeg tror, at du er ude og lave en panikhandling, fordi de får nogle gasregninger der. Og så kommer det der fjernvarmeværk aldrig op at køre for folk, hvis halvdelen byen faktisk har købt varmepumpe. Nej, og det problem, den kan jeg også sagtens få øje på, og kan sagtens forstå, også når man i den situation. Nu sidder jeg, nu har jeg jo hørt fra et par stykker her, som her i aften, som får som fyder med gas, og jeg kan godt se, at det er dybt problematisk. Hvad er det så? Men det ændrer bare ikke ved, at det er den procestid, der skal bruges, det kan vi ikke ændre på. Det er bare, hvis man sidder og kigger lidt på nogle måder, så er nogen, der siger, at der nærmest ikke sker en beslutning på kommunen før i august. Der er sgu lang tid fra april til august, men der er det ikke. Jo, det er også det større udredningsarbejde, der skal gøres. Men altså, jeg har svaret på de spørgsmål, jeg kan komme det nærmere. Den politiske behandling, den er færdig omkring nytår. Og efterfølgende så skal fjernvarmen selskaberne, så skal de jo så op og kigge på, hvad de så har lagt og tilbyde sammen med jer, så det kræver jo stadigvæk, at man ude i de her byer også er med på det. Ikke bare en, to, altså at langt fra hovedvagt lige med. Ja. Må jeg komme til, jeg synes jo også, at det er meget vigtigt, at Hans også var lidt inde på det her med, at der er mulighed for noget kommunekredit, som jo godt kan være en af de svære nødder at knække det der. Så jeg synes jo, der måske er en positiv ting at tage med for det her i dag også. Der var en hånd mere, så jeg sted, eller den sad ned igen. Jamen, det var mig. Det var dig. Men, jeg var egentlig svar på det, der lige er blevet spurgt. Du har fået svar. Ja, er der andre, der har spørgsmål? Værsgo. Det er rigtig nysgerrigt, ikke? Jeg har selv luft til vand. Ja. Hvis nu alle på vores vej i foråret, hvor højt kan vi klare, altså på en alenknæst strøm? Det kan jeg jo lige prøve at svare på. Et el-ledningsnet er lagt ned tilbage til den gang, hvor der ikke var individuelle solcelleranlæg. Det var kun et forbrug, hvor man startede ned ved husstanden, og så kunne man regne baglæns, hvad skal man kan levere ind af el. Og der regner man sådan lidt baglæns med noget samtidighedsfaktor, fordi hvad er sandsynligheden for, at 5 hus på en gang bruger makskapacitet. Og jo længere tilbage ned du kommer, jo større samtidighedsfaktor kan du på, og det vil faktisk sige, at man laver kablerne mindre. Så mit bedste bud, det er, at hvis du tager en almindelig parcelhusvej med 20 hus, når de første 5 hus har fået varmepumpe og elbil, så begynder problemet at opstå. Det er sådan
Så synes jeg, det er en kæmpe udfordring i det der. Ingen tvivl. Og det er ingen kommentar med, at det er ude i. Når vi diskuterer det med elselskaberne, det er så mere ved forbindelse med det med elbiler. Og det er så vores lokale RRH, som jeg har godt ved det med i nogle omgange. Han er ikke så bekymret, når det handler om elbiler. Han siger, at vi skal nok følge med, vi skal nok få det klart. Det der sker også, er, at ja, de styrer, de er også mere og mere intelligente. I dag, vi lader til at sidde hjemme, vi er intelligente. De sørger for, at alle lader ned på en gade, de ikke er lader på én gang. Så der er altså en teknologi der, som gør, at det er jo så lige i forhold til ladningen af biler. Det er 11 kW, den typisk leverer ud sådan en lader der. En varmepumpe, helt afhængig af størrelse på luk, den bruger jo sted mellem 3 og 6-7 kW per time. Men jeg siger ikke, at der ikke kan være udfordringer i det, men bare hvordan holdningen har været for jer. Jeg håber det her om, at de mener, at de kan opføre på et forsyning, de anlægger.